I Ballerup har man genoplevet en gammel tradition. Ballerup Underholdningsorkester spiller op, og borgerne går på dansegulvet. Ballerup Underholdningsorkester under ledelse af Jørgen Artby har sammen med dansens venner taget en god og gammel idé op igen. Matiné dansant. Nogle gange om året bydes der en søndag eftermiddag på dans i Baltoppen i noget, der kunne ligne et ballroom. Historisk har man jo fra gamle dage, altså det var jo fantastisk, de der baller, der blev holdt i jazzens ungdom, hvor der var fuld fart på, og hvor man havde to store bands på scenen, eller på to scener, der kappedes om folks gunst. Og det kunne jo ikke blive vildt og svingende nok. Men altså, det er først og fremmest et danserum. Ballerups nye ballroom i Baltoppen er særdeles populært, og fremmødet er imponerende, når der inviteres til dans og levende musik. Alle arrangementer har hvert et gennemgående tema, og i januar, da vi var med, galt det et forsinket nytårsbal. Og derfor stod den på ørehængere fra Wien og den gyldne operettetid, velkomsthåndtryk og champagne. Hvad skal der ske i dag? Vi prøver at overholde vores glade, munter dansmusik, og så har vi den specialitet, at vi i dag har Tommy med, som er vores gæstekapelmester, og som skal sørge for, at den wieneriske nytårsstemning, den bliver skabt i den midterste afdeling. Ja. Og hvordan vil du gøre det? Ja, men altså, det er jo slet ikke nødvendigt at have, fordi orkestret er så godt, humøret er så godt, så det kommer helt af sig selv. Og vi taler Ballerup Underholdningsorkester. Det gør vi, det er Ballerup Underholdningsorkester, og de er virkelig fantastisk inspirerende at arbejde med. Og det er sjovt at komme til at spille noget af det musik, som man ikke hører så meget mere, desværre. Til at komme i dag? Vi har nogle venner, som har været her flere gange. Så synes vi også, at vi vil lede og opleve det. Og nu har vi lige hørt, at det skal blive rigtig morsomt. Så det glæder vi os til. Det er dels på grund af musikken, og dels fordi det er et ordentligt sted at danse. Og det her med at kunne danse til et helt big band, det er jo ikke hverdagskost, vel? Nej, det er ret svært at finde sådan et sted. Og vi går også andre steder, men det er svært at finde sådan et, og derfor synes vi, det er så dejligt. Også fordi det er både om søndag eftermiddag, der har man som regel tid, ikke? Jeg kommer for musikkens skyld, fordi vi kender jo de halve musikerne, så vi er sådan en lille klub her, der sådan kommer hver gang. Så det er mest for musikkens skyld, og så at se de der dansere, der er der, med føring, med hænder og fødder og det hele. Det er bare godt. Har dansen fået sådan en comeback, synes du? Absolut. Det kan man også høre på danseskolerne rundt omkring. Der er stor tilgang, og folk de hygger sig. Jeg tror så galt, at børnene begynder igen at gå til dans. Efter en stilfuld start i standarddanse, så galt det de latinamerikanske rytmer.
venter der jer en storslået oplevelse. Må jeg have lov at præsentere de 3 tenorer. Tenorer! Undskyld. De 3 tenorer. Jeg har været med flere gange sådan, som afløser og alt sådan noget lignende. Så har jeg spillet i mange år i Mimmerbanden, så jeg kender jo hele det her Ballerup musikliv. Jeg har selv boet her i Ballerup. Så indimellem så får jeg lov til at komme herind og se dum ud. Er det en oplevelse? Ja, det er stort. Det er en stor oplevelse. Ikke alene det at se alle de glade mennesker, det kan jeg vældig godt lide. Ballerup Underholdningsorkester blev dannet for omkring 10 år siden af daværende musikchef i Ballerup Kommune, Jørgen Artby. Og siden har det svinget i mange forskellige musikgenrer, lige fra wienervals over populærmusik til det mere rockede. Orkestret tæller omkring 20 faste medlemmer, og dertil kommer en række musikere, der står standby på et mere løst grundlag. Hvad synes du om repertoiret? Ganske dejligt. Det er lige noget for de ældre mennesker, og for de yngre også. Så det er rigtig godt. Håber du på måske at få et mere permanent vikariat her? Så siger de, at jeg skal begynde at spille cello. Og da jeg ikke har nogen cello, så er det lidt svært. Jeg spiller kontrabas. Så du er kommet med på et afbud i dag simpelthen? Jeg er kommet med på afbud, ja. Men det er jo ikke første gang. Jeg har været tilkaldt flere gange.
Ballerup Underholdningsorkester spiller alle medlemmerne fornøjet med. De leverer varen, præcis som i de gode gamle dage, før musiklivet ændrede sig drastisk dengang i 50'erne. I stedet for de 4 mand, der spiller til bal på krogen, så kommer der et el-orgel og så videre. Og så sparer man de penge, og så ophører den levende musik på den måde, der kan man sige, ikke? Altså. Så fik vi kæmpe Hammond-orgel, one-man-show. En mand kunne klare det i stedet for, vi var et orkester på 5-6 mand eller sådan noget lignende. Det var billigere kun at have en siden og spille. Ikke? Man kan jo så sige, her der gør I det fra bunden. Ja. Der er ikke nogen lette løsninger, ingen musikboks og rytme. Der er ikke noget kunstig musik i vores orkester. Hvordan er det at være dem, der leverer den ægte vare? Det er da hyggeligt. Altså, vi morer os med det, og vi er alle sammen nogen, der har spillet i mange år i forskellige orkester, og vi vil gerne blive ved så længe vi nu. De fleste af os er jo ved at gå på pension og har tid til det, og hygger os rigtig med det jo. Så det vil I ikke undvære det her? Nej, det vil vi i hvert fald ikke. Vi morer os lige så godt som publikum. Så er tiden kommet til ørehængerne fra Wien og den gyldne operettetid, hvor gæstekapelmester Tommy Østerlind med violinen under hagen vil føre an. Mine damer og herrer, tag godt imod Tommy Østerlind. Der er ingen tvivl, både musikere og gæster nyder det, når der holdes matiné-dansang. Et af parne på dansegulvet er Knud Erik og Inger, og de har været gift i 50 år, og de elsker at danse. Vi har danset i rigtig mange år. Vi startede i 1980. Det kan man faktisk godt se. Ja. Så er vi gået til standarddans til 95. Så synes vi har lært så meget, så vi synes, det var svært. Stopper vi, tager ud og nyder, hvor der er. Vi kan danse. Vi har taget squaredansen op. Vi danser så squaredans. Det er sådan mere socialt. Danser lidt line-dans. Og har også en lille smule standard med sådan nogen, der ikke er sådan meget dygtige, men vi lærer sådan lidt. Holder den her dans liv i ægteskabet? Det tror jeg roligt, man kan sige. Det må vi da erkende, når vi nu har holdt sammen i 50 år, så synes jeg, at man må sige, at det har holdt liv i det. Det må man sige. Guldbrudeparret er med hver gang, der inviteres til dansang i Baltoppen. Men de tager også gerne en overnatning andre steder i landet, hvis chancen for en dans byder sig. Nogle gange, ja. Hvis vi lige synes, vi mangler. Nu mangler vi noget, ikke? Og tager vi ud og spiser, hvis vi skal ud på weekendophold. Vi undersøger altid, er der dans. Fint. Ja. Hvornår begyndte I? Altså, hvordan fik I interessen? Ja, vi traf hinanden på en danseskole. Allerede der var interessen til stede hos os begge to. Og jeg tror bestemt, det er noget, der også har holdt os sammen. At vi kunne gå for det samme og have samme interesse begge to. Det tror jeg er vigtigt. Så kan jeg sige, at I danser gennem livet? Ja. Ja, det... Ja. Det er det ikke, nej. Det føler jeg også, og det har jeg da rigtig godt med. Ja. Næste dansang i Baltoppens Ballroom bliver søndag den 19. oktober.